Radiatorens vigtigste funktion er selvfølgelig at varme rummet op. Og den virker ved, at der kommer noget varmt vand ind i toppen af den. Det siver ned igennem radiatoren og løber tilbage til fjernvarmeunitten, hvor vandet bliver varmet op igen. En optimal radiator, den virker, når den er varm i toppen, og den er afkølt nede i bunden. Den virker også ved, at den varmer luften op. Det vil sige, at der kommer noget kold luft hen over gulvet, bliver varmet op igennem radiatoren og stiger op foran vinduet og lukker kulden ud. Og derfor er det rigtig, rigtig vigtigt, at du ikke dækker din radiator til. Der må ikke ligge noget oven på den, der må ikke stå nogen møbler foran den, og der må heller ikke hænge store, tykke gardiner ned foran. Det er rigtig vigtigt at indstille alle radiatorerne ens. Så i hele huset bestemmer du måske for at stille termostaten på 3. Det giver ca. 20 graders rumtemperatur. Hvis du har soveværelse, du ikke ønsker at varme op, så kan du godt sætte termostaten ned på 2 eller sågar helt ned på 1. Men så er det vigtigt, at du lukker døren ind til soveværelset.